Hej så. Du har lige trykket på min YouTube-kanal, som hedder Crazy M Gaming. Crazy? Det betyder... Nej. Altså M, det er fordi at... Hvorfor der lige er et M imellem, det er fordi jeg hedder Magnus. Og ja, så er det bare et M. Du har også lige trykket på min YouTube-kanal. Og så har jeg har lagt 3-4 videoer ind indtil videre. Det her bliver den 5. eller den 4. Ja. Og så kan du lide, hvad jeg vil lave. Fordi jeg er ikke helt kommet i gang endnu. Men kan du lide, hvad jeg vil lave, så må du meget gerne abonnere på denne kanal. Så jeg vil lave specials, tester og alt det der. Når vi kommer dertil. Og Ask Me og udfordringer, når vi kommer dertil. Jeg vil også... og jeg håber, du vil abonnere på denne kanal, hvis du altså kan lide, hvad du ser. Og jeg begynder at gå i gang om nogle dage eller sådan noget. Fordi at, ja, det gør jeg. Og jeg håber, at jeg kan komme i gang så hurtigt som muligt. Så hej, og tak fordi du så med.